Ja, så du skal dag. Ja, jeg vil gerne sige, så det får jeg lov til. Det første jeg fik, det var den her trøje. Det var fra Storl, så fik jeg. Ja. Og det er et par vinterstøvler. Så var den ene. Sådan her. Og de er vildt blødere på. De er lidt sutsko, men det er ikke spændende på. Så en parfume. Det var tilbud i Mata. Tilbud. Og der betalte jeg det selv, og så betalte jeg min morgang. Så det var, det var så vildt. Og så fandt jeg en anden trøje i Outlet. Eller skjorte af det. Den her. Det er sådan en kort arm skjorte. Med sådan en perle her. Den er også Outlet. Og så fik jeg... Ej, ja. Eller dem har jeg selv købt. Og det var 10 kroner. Dejligt. Det var hvad jeg fik i dag. Så havde vi dyrlæge til Roland tidligere i dag, hvor de andre de blev vaccineret, så fik jeg dem til at se på en scene igen. Og det går som det skal. Og nu må jeg begynde at ride i ridehallen igen. Og de regner med, at om en halvanden måned cirka, så skulle jeg ride ham for fuldt igen. Så det er dejligt.